Trækker slagterpapir, butcher paper. Man siger forskellige ting omkring det her meget unikke, synes jeg, super produkt, når man griller på sin trækker. Det egentlig kan, ja, det er jo som at indpakke sit kød. Og hvorfor gør man så det? Det gør man bare fordi, at man gerne vil have noget mørhed ind i kødet, uden at overfladen skal have mere skorpe. Det kan også, det er åndbart. Så det vil sige, at selvom du pakker dit kød ind i grillen, jamen det får stadigvæk en masse smag fra grillen, og det kan stadigvæk beholde saft og kraft indeni. Nogle gange gør jeg endda det, at hvis jeg griller pulled pork, så lægger jeg pulled pork ind i mit papir her, tager et stykke af selvfølgelig, og så lægger jeg smør, noget æblejuice ind i det her pulled pork, og så pakker jeg det ind, lykker selvfølgelig enderne op af, og det kan faktisk holde på saften, så det er ikke sådan noget med, at det løber derfra. Man køber en hel rulle, når man køber det, og jeg vil sige, at det er meget bedre end at bruge sølvpapir på sin grill, fordi sølvpapir danner kondens, det lukker for det, det koger lidt mere kød herinde i, hvorimod her vil det stadigvæk blive tilberedt. Så helt sikkert vil jeg anbefale at bruge butcher paper, når du skal grille noget mere low and slow. Som brisket, det kan også være ribs, du pakker ind, eller pulled pork, hvor man bruger det her butcher paper. Så et super godt grilltilbehør at købe og anvende, når man skal grille på en trækker. Og hvis du gerne vil læse mere om produktet, så gå ind på backyardliving.dk. Og ellers vil jeg bare ønske dig rigtig god fornøjelse ude ved grillen.